Hvad så sammen, inden den her video lige starter, så vil jeg huske at sige, der dropper nyt Antisim merch i dag kl. 12. Der er den her Antisim College Hoodie, der er også Antisim Gun Tee, der er Antisim Kimberly Tee, så der er også Antisim Vintage Tee, mand. Guys, jackstar.dk, gå ind og tjek dem alle sammen ud, link nede i bio. Nyd videoen. Hvad så sammen og hjertelig velkommen til den her video. Jeg står lige nu inde på natklub, og hvad laver jeg på natklub? Det er fordi, at jeg får lov til at bruge den her natklub de næste 24 timer til lige præcis hvad jeg vil. Og det er ikke fordi, vi skal sove hen eller overnatte herinde. Nej, det der sker, det er, at kl. 16 i dag, fredag den 28. august, hvor det også er min fødselsdag, der afholder jeg en fødselsdags-livestream inde på den her natklub her. Nede i bunden, som I får se senere, der har jeg sat hele mit gaming setup op, og så kommer jeg til at streame herinde fra kl. 16 og de næste mange timer frem, helt ud til midnat eller sådan noget, hvis ikke længere. Så det bliver mega sindssygt. Tune ind på det, der er link nedenunder i beskrivelsen her. Og ja, jeg har tænkt mig, at vi siger lidt rundt på den klub her, fordi der er faktisk ikke nogen, der har set den her klub udover dem, der ejer den, og så deres venner og familie og sådan noget der. Så det her, det er et helt nyt lokale. Der har været en natklub her før, men alt det her, det er noget, de har indrettet over corona og sådan noget der, fordi der har de ikke haft lov til at åbne. Men de kan åbne meget snart, fordi at politikerne, de er så småt, har givet lov til at åbne op. Så jeg vil vise lidt rundt. Det her, vi har her, det er lidt sådan, kan man sige, måske lidt mere bar area, ikke? Og det her far, folk de kommer til at vibe lige når klubben lige er åbnet, og der lige skal køres nogle drinks ind og sådan noget shit der. Der er barn deroppe, og der er bare fyldt op på Absolut og Bælve og sådan noget der. De er faktisk de eneste i hele gaden, som har en eksklusiv aftale med dem. Stykke, de har også en aftale, men i gaden så er det faktisk kun dem, der har det. Og det er virkelig fedt, fordi så får de bare good prices. Det er totalt business. De har det også med Don P og hele lortet. Det er vanvittigt. Her på siden af væggen, så man kan se, når jeg snakker, så kører lyset. Og det er fordi, at når der er musik på, så kommer det her lys til at køre frem og tilbage, afhængig af bassen og sådan noget der. Så det er mega fedt. Man kan også... Så kører lyset. Og det er samme med dem her hernede også. Det er monster fedt. Jeg kan godt kunne vise det, men jeg kan ikke smide musik på, fordi så bliver videoen strikket og så videre. Går vi lidt længere op, så kommer floor. Det her. The magic happens. Der er selvfølgelig lige en masse bælve, kan man sige, bælveskål rundt omkring. Og så er der Club Wolf over det hele på væggen og sådan noget der. Heroppe er pulten. Og hernede, der kommer røg ud. Det er en røgmaskine der hernede. Og så er der også lige en kæmpe baskasse, som man godt lige kunne have i Golf 5'eren. Men lidt længere op en gang, så fordi jeg skal holde fødselsdag i morgen. Og jeg skrev til ølbombe.dk, de var klar på at hjælpe med det. Så de har givet mig et ølbong, eller beerpong bord. Og så har de lige givet nogle deluxe, kæmpe deluxe ølbong her. Som I nok så til mit, hvis I har set min vlog fra min studenterkørsel af. Så fik jeg brugt dem her flittigt, og de er simpelthen gået i stykker. Så nu har jeg fået nogle nye. Og det er mega lækkert. Så skud til ølbong.dk, shout out til dem. Der er også nogle konfettirør og sådan noget der. Dem skyder vi ikke af i dag, skyder vi af i morgen. Går vi herind, så er der også en bar. Og der er lige nu kun Tuborg Classic, og de er slet ikke sat til dem her. Der kommer til at være sådan noget som blank, og nogle lidt mere sådan, kan man sige, sommerlige og lidt mere utraditionelle øl. Hvilket jeg synes er nice, jeg kan godt lide blank. Og så er der selvfølgelig også bare de helt store krasbørste i sataner og flasker og sådan noget der. Det er for sjovt. Der er en lille 15 liters moe her. Jeg tror den koster, hvis jeg ikke er helt galt på den, så skal man i hvert fald smide 17.000. For sådan en her. Og det er ikke herinde. Det er webshop-priser og så videre. Så det er rigtig vildt. Går vi bag her, så har vi altså mit setup, som jeg kommer til at sidde og streame fra. Heroppe kommer jeg til at sidde og streame. Jeg har gaming setupet her. Der er mikrofon og det hele. Først sikkert, Jax, hvis der nu er en på natklub, der larmer og sådan noget der og så videre, bliver det ikke mega jøl og så sidder og streame? Nej, det kan det ikke, fordi vi kommer til at køre et lydstik fra pulten og så ind i mixeren. Det vil sige, at det som DJ'en deroppe står og spiller, kommer direkte ind i mixeren, så I får en clear lyd, og så har jeg også noget mikrofon og lydudstyr, som der gør, at der ikke bliver optaget alt for meget unødvendig støj rundt om. Så det hele er klar til i morgen. Så småt, der er lige nogle små ændringer, vi skal have lavet. Og prikken over i her er altså også det her Infinity Light her. Det ser så sindssygt ud, hvis man optager op i det en gang. Jeg ved ikke, om jeg har fjernbetjening i stedet. Det tror jeg, I har. Men hvis man kan se det, så kører det altså bare lyset, og når der kommer basskasse på, og hele lortet, der kommer bangers, der kommer house, så er det bare for fedt. Jeg har fået lov til at låne det her sted her, Club Wolf, til min fødselsdag, og det er jeg super taknemmelig for, så køb en skud til dem. Følg dem ind på Instagram, der er link nedenunder i bioen til den også. De er nogle pisse seje gutter, dem der har startet det her, sammen med nogen fra deres familie af. Så det synes jeg egentlig bare er fucking nice. To friske drenge, de er jo klar på det her projekt her. Det synes jeg, det er pisse fedt, så vend og støtte dem en gang. Guys, jeg er om et par timer live ind på Twitch.tv, vi skal også have Jackstyle, og der er link nedenunder i beskrivelsen. Der er som sagt også droppet nyt Antisim i dag kl. 12, hvor den her video udkommer. Så sørg nu også for at så forhandle lidt af det, fordi det er også limited edition, og det er nogle virkelig fede designs blandt andet. Den her nede er altså en af mine favoritter. Den er super, super fed. Så ja, der er ikke så meget mere at sige. Jeg håber, vi ses på streamen i aften, og tak fordi I så med i videoen.